the draw time. Jeg glemte, jeg var muted. Så starter vi da bare episoden her i stedet for. Goddag. Fail. Jeg har simpelthen glemt at slå min mikrofon til. Kæft for dumt. Nu lyder den der. Nu skal vi huske. Nu skal jeg lige... Bum. Du tager. Sådan. Så er du tjek på det. Så bare videre med huset. Det er omkring. Nej, det er en blok længere. Så tager vi sætter den. Nu skal vi have noget mere træ. Kan ligesom fornemme på det hele. Bare lige have lavet det, så det ser fint ud. Så. Det er jo ikke engang, for at lave sådan en Pokémon garage eller sådan noget langt det her. Ja. To sekunder, jeg skal lige have et eller andet lige ved hjælpe. Jeg skal lige bruge et eller andet. Men de gider ikke komme ud i pakken. Nu skal vi bare videre. Nej. Det hus der, det bliver jo ikke så stort, men så kan man altid lave kælder. Det er jeg altid en stor fan af at lave. Jeg har altid elsket at lave en kælder i et hus, at jeg har lavet i Minecraft. Åh, skal jeg... Skal vi lade ham der være dernede, som vi... Han kommer op.
Kom. Så må han døre. Så må han gerne lige komme op også. Tak. Ja, du skal ikke stå her. Landsbybeboer der, de er simpelthen åndssvage. Så kom der. Kom. Nej, glemt. Nå. Det må så være fint. Så går der op, man. Jeg skal forbi. Altså, hvad er han gang i? Tak. Skrid ud i mit hus. Gamle hus. Jeg gider ikke have ham herinde. Jeg hader simpelthen, at han lander på bordet. Det er helt sindssygt. Jeg ærger mig stadig over, at min mic den var muted i alt den tid. Det er helt vildt træls. Nu har jeg også spillet lidt på den her... på den her verden her, lidt inden at det var, at jeg begyndte at lave let's play episoder af den. Begyndte jeg at lave to, eller er i gang med den anden. Men altså, så jeg har lidt Pokémon. Okay, vi har rigeligt, tror jeg. Det var god. Nu må vi se, om vi skal have noget mere. Jeg sagde, der er en skov lige derovre. Så står vi bare lidt med det der.
Shit, der kom der meget træ ud af der. Det var helt sindssygt. Men det er ikke nok. Okay, spurt. Det er godt nok ekstremt dumt, det der, så står hun bare lige om bag mig. Nej. Ja, yeah, kommer der noget musik eller hvad? Tak. Det gør ellers helt vildt næs. Vi skider. Det bliver nok bare mest en byggeepisode, fordi jeg tror lige at bygge det her hus her færdigt. Det kan godt komme til at tage lidt tid, og episoden skal heller ikke være for lang til det, at jeg ikke kan uploade den til YouTube, fordi at de er for lange, og det tager for sygt lang tid. Altså, hvad er det gang i? I'm sorry, men jeg bliver nødt til at få jer til at skride. Nå. Tak. Så var det, kan jeg huske, hvad man skal få at lave. Det var stiger. Jeg har fuldstændig glemt, hvordan man laver fins. Dø. Gider jeg godt lade være for helvede. Tak. Nå, nu må jeg lige finde ud af. Det er sgu da det, jeg har gang i. Nå, er der kommet en ny recipe på det? Det var der simpelthen. Så. Nå, så regner det. Jeg får simpelthen spatten, og hver gang det regner, det er helt sindssygt.
Der sker med, at laves meget finst til det her der. Det var heller ikke så mange, der blev ud af det. Åh, det passede jo lige, mand. Ej, jeg har ikke nok træ i øv. Så bare lige lavet en kiste. Ah, jeg smider det af, jeg skal bruge en med smiden. Nå, det skal jeg bruge, det skal jeg bruge, det skal jeg bruge. Yt. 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 Thunderstone, den skal ikke bruges til noget som helst. Det skal sælges. Selv. 5.000. Det er ikke meget. Det er sgu ikke helt en Taurus, men det... Det minder mig lige om, at jeg lige skal afsted hen. Det er altså ikke lige dernede, men ned til farmen. Sidste gang der fangede jeg en hel del vilde Pokémon herovre. Det er løgn. Nej, det er også løgn. Det er løgn! Der stod en Blaziken! Ej, det er fuck. Start det lort, og se om det virker. Ah, close. Look. Yes! Blaziken, det er bare min yndling over alle yndlinger. Jeg elsker den Pokémon der. Og den er garanteret meget høj level og meget bedre end den, jeg har. Og jeg er garanteret også død, når jeg kommer ind, fordi... Det er bare noget lort. Det var nok træls. Jeg håber eddermame, men stadigvæk den er der. Har den... Okay, mit hus er der stadig. Jeg møder simpelthen en Pokémon, der allerede er poisoned. Simpelthen. Åh, den er sej.
Det er min Charizard. Ja, det er det, jeg sagde. Der er altid vilde Pokémon, der er om, og så crasher mit spil. Crasher nu igen. Nej, den er væk. Jeg tror, vi skal have aggressionen ud på den der Dodrio der. Dodrio, ja. Dø! Der er simpelthen også Kankaskan Party hernede. Det var lige præcis det, jeg sagde. Det plejer altid at være vilde Pokémon heroppe. Hvad er de der to træner, der er gerne her? Eller træner. Det kunne egentlig også være rimelig lækker mig sådan en. Jeg vil faktisk gerne have Abra. Trainer. Kan jeg ikke lige gå ud og finde Drowsy? Så giv den til ham, og så bare giv den videre. Nu prøver vi lige at se, om vi kan finde. Det er med at træls på den der Blaziken der. Jo. Der er en elefant. Endnu en boss pit. Nej, det var så ikke en pit. Åh, det var jo smart. Nå. Hvad får vi? Kom så. Sådan en skrald. Nå, jeg tror lige vi ser om vi kan finde de sidste Pokémon'er. Og så tror jeg vi stopper episoden. Der er nogle af dem her nu. Okay, vi tager den her. Charge. Skal en skid spark. Det var fint. Timer ball, I guess. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke lige helt, hvad den kan. Nå, vi fik den også. Det var fint nok. En Charmeleon? Jeg har en Charizard. Det gider jeg sgu ikke. Det spiller Pokéballs. Det var sat med en stor Luxio, det der. Sindssygt. Hvad er det sådan en? Kombusken? Hvorfor er det altid, at der kommer folk ind og ser, altså, nu? Hvad? Jeg fatter sgu ikke en skid i det der.
Nå, det var der. Okay. Ejs. Det er en lidt sjov for sang, det her, må man sige. Men den er god. Det er lige en tema, jeg skal over solgt der. Team HN, jeg ved ikke hvad det er for en. Nå. Job. Vi tager bare. Og jeg elsker også bare ild på dem. Det er 49. Mm-hmm. Elsker ild på dem. Det har jeg altid gjort. Nogle gange så kommer det ligesom med sådan en lagspray. Det er ret træls. Mulmælk. Okay, det var fandme bare god ind. Blaziken lige her, altså. For det her over, det er bare et sted, hvor der spawner gode pokémoner. Og selvfølgelig også lige over i ørkenen. Det har fanget en crowder i sidste episode. Trade. Yes. Tak. Nu får en abra. Fed. Nå, lad os prøve at flyve tilbage til huset. Mm. Og der er sådan en, jeg udlyste min fred på. Det var vel lige kunne sælge en shopkeeper. Okay, han sælger. Man kan kun sælge til ham her. Selvom man må suge ud. Nå. Nå. Hvad sker der? Så. Jeg tror bare, jeg vil sige tak for dem, der har set med i den her episode af Pixelmon. Det var rigtig dejligt for dem, der ville se med her. Der kommer lige noget musik på til sidst. Skal vi se. Jeps, det gør der. Tak til dem, der har set med i episoden her. Der kommer som sagt meget snart flere episoder op. Men ja, tak fordi I så med, og hej hej. Can I get with you? Can I get with you? Can I get with you? Can I get with you?